Velkommen til den anden julekalender. Vi har lidt problemer her. Jeg har min lillebror med. Det er ham, der går der. Carl, vil du lige hurtigt gå ud og så ind igen? Bare lige hurtigt. Godt. Nej, bare gå ind igen. Undskyld, bare gå ind igen. Men jeg kalder alt det træ, du hugger, det skal i den her kiste. Og fordi det ikke er det samme sted, det er fordi, at det var et lortested det andet. Carl, der er en øks til dig lige her. Godt, ja. Det er det, vi har tænkt os. Men ja. Nu har jeg lavet det forkerte. Pis. Nej, Carl, lad være med at gøre det der. Fuck, skeletterne kommer. Carl, skynd dig ud. Nej, ikke nu, jeg siger det bare. Carl, kom med træet. Carl, vi har en crafting. Carl, skynd dig, kom. Kom. Spis hjemme med mig. Carl, skynd dig, kom. Carl, kommer du. Jeg er bange. Ja, Carl, skynd dig lige hurtigt at gå ud. Carl, gå lige hurtigt ud. Nej, Carl, gå lige hurtigt ud. Carl, gå lige hurtigt ud. Og jeg siger, hvornår man kommer ind. Det er bare fordi, vi ikke har to senge, så smart at gøre det her. Nu må du gå ind. Hug alt det træ, du kan. Ellers når vi ikke. Nej, Carl, kom, skynd dig. Vi når intet. Skynd dig at finde et træ. Carl, du har din stenøks. Carl, det er ikke i. Kom nu, Carl. Skynd dig ud og hug træ. Vi skal have meget, ellers når vi aldrig det her. Og ja, I kan høre. Ja. Hvad der? Carl, lad være med at give det til mig. Bare putte det i kisten. Nej, Carl, kisten er derhenne. Derhenne. Carl, du må ikke tage træet derhenne, det er mit. Ja, den er der. Carl, hvis der er noget, der ringer. Hvis der er noget, der ringer, så den her. Kan du holde øje med det? Carl, har du været henne i kisten med træet? Fie, vi skal skynde os at nå det her, Carl. Ej, Carl. Jeg har bare taget. Carl, vi skal lave huset. Jeg finder lige træet. Carl, du skal hugge mere. Vi har ikke ret meget. Nej, så sulten er du heller ikke. Carl, skynd dig. Nej, Carl, du skal hugge træ. Carl, her. Du vil få en mere. Okay, det gad du så ikke have. Her, Carl. Ja, her. Så bygger jeg hus.
Åh, Karl, vi mangler meget. Karl, vi mangler rigtig meget. Så skynd dig. Nu kommer jeg også og hjælper H. Sådan, nu kommer jeg også og hjælper. Jeg sætter lige noget mad over. Nej, Karl, vi skal hugge træ. Ikke kul. Karl, du skal hugge det her. Lad være med at gå derhen. Nå, så kan du lade være med at gå derhen. Ja, ja. Du må... Altså, du må ikke få noget sten, du må få noget mad. Okay, vi har lidt af hver. Vi har noget kød, og vi har en kylling. Hvor er der kylling? Hvor er du henne? Kan du godt, du ligner en pige? Ej, Karl. Okay, du kan få en burger. Du kan få en burger. Ja. Karl, skynd dig ud og finde træ. Find en masse træ. Karl, bare, ja, bare sætte en masse træ. Eller ikke sætte. Finde noget masse træ. Og det, nej, Karl, det skal være det lyse. Det her. Som det der. Der er et lystræ der. Det der store et. Hvorfor ikke sidder den ikke? Hvordan man tænder den? Ja. Du har en anden dør. Så går jeg op i det store. Der er også et. Gik. Karl, hold op. Karl. Karl, lad være. Nej, men du er fræk. Karl, du må heller ikke dræbe mig. Karl, bare TP mig. Du ved godt, hvordan man gør. Karl, bare TP mig. Du ved godt, hvordan man gør. Sådan. Karl, tak for hjælp. Karl, der er 1 minut til, vi skal slutte af. Eller, indtil vi er nødt til at sige bye, bye. Hvad er problemet, Karl? Karl, vi er nødt til at slutte af nu. Vi ses. Bye bye. I kan høre, Karl.